Ja, vores forening startede i 1950, den 15. marts. Så vores forening den er blevet temmelig gammel. Nu skriver vi i 2014. Og vi mødes hver torsdag fra kl. 7:30 og så frem til over midnat. Og ja, vi er cirka mellem 40 og 50 medlemmer. Og nogle har stor interesse i at køre radio i forskellige frekvensområder. Andre de sidder og hygger sig. Nogle andre de bygger ting og sager. Så der er så gang i den. Og det er det, der gør det så spændende at komme her. Der er altid nogen, som er i gang med et eller andet, som vil fascinere en. I øjeblikket har vi en mand ude ved Mauricio, og han er sammen med 18 andre personer, og ham forsøger vi her i aften at få forbindelse med. De sender med 4 stationer derude. De har haft lidt problemer med det hotel, de havde, så de måtte flytte af hensyn til alle deres antenner. Men det kommer op at køre, og jeg regner med, at de har kørt rigtig mange tusind stationer i løbet af de der cirka 12 dage, som de skal være derude. Vi forsøger nu her i løbet af aftenen at få forbindelser med dem. Det lykkes ikke lige i øjeblikket. Det er jo sådan, at alt efter døgn og frekvens, så er der forskellige udbredelsesforhold. Og der kan også være pile-up, der gør, at det nærmest er håbløst at komme igennem. Så man skal have lidt tålmodighed, så vil det sikkert lykkes at komme igennem. Det vil jeg i hvert fald tænke os. Vi deltager i Field Days, 2 Field Days om året, hvor vi tager med alt vores udstyr og simpelthen opstiller 2 radiostationer, som kan bestå af helt op til 5 stationer med antenner og hele balladen. Den ene gang, der kører vi VHF, UHF. Det er sådan mere Europa, det handler om. Vi har sådan en anden der hedder en HF Field Day, og der er det hele verden, som det drejer sig om. Vi har et utroligt godt kammeratskab hernede, og det giver så udtryk i, at folk kommer med kager, og vi laver kaffe og hygger os og har det rigtig, rigtig dejligt. Vi er medlem af det, der hedder Eksperimenterende Danske Radioamatører, som er en ældgammel organisation, der blev, så vidt jeg husker, startet i 1927, så den har mange år på bagen. Og det er derfor, vi hedder Eksperimenterende Danske Radioamatører. Og vores kaldsignal, det er OZ7AMG, og vores test call er OZ7 Alpha. De fleste, de møder bare op herude jo. De er jo, skal vi sige, radioer interesseret i forvejen, så de ved godt, hvad det handler om. Og så kommer man bare ud en torsdag, eller samtidig kommer de ud på et andet tidspunkt, hvor de kender nogen, som har adgang til klubben uden for de almindelige åbningstider. Og jamen, så møder de op, og så kan man jo meget hurtigt finde ud af, om det er noget, der interesserer en. Et medlemskab her i klubben er lavet på den måde, at det første år, man er medlem, der kostede det 200 kroner. Frem til april, uanset hvornår man melder sig ind, og ellers så kostede det 500 kroner per år at være medlem af afdelingen. Men den type, der skal med på de der Field Days, så koster det yderligere 500 kroner per Field Day. Og der giver så klubben et tilskud, fordi det viser sig, at de 500 kroner ikke dækker Field Day. Der bliver faktisk forbrugt mere, end man betaler for. Men sådan er det. Det er jo det, der gør, at mange af dem, som ikke deltager, de synes, det er en god idé at have alle de der aktiviteter, og derfor så er det jo på, at vi yder et kontant tilskud til disse ting. Så har vi et loppemarked gang om året
hvor vi gennem kommunen får lov at låne kommunens skolegård, festsal, alt efter vind og vejr. Og så holder vi en rigtig god og hyggelig dag med vores loppemarked, som er jo forbeholdt noget, der har amatørmarked. United 1 Alpha Bravo, you are in the lock, 5 and 9, roger?